Jeg hedder Mette Lindegaard. Jeg er 24 år gammel. Jeg kommer fra København. Jeg har været i Japan hele sæsonen. Jeg står i pudder til navlen. Og det har jeg gjort på en Salomon Sar, som jeg har været rigtig glad for. Der er jo ikke så meget sne i år, og det er ret iset, fordi det er ret koldt der, hvor vi skal køre. Men så har jeg jo min sar, den er dejlig hård, så jeg regner med, at jeg godt kan stå fast, selvom det er lidt iset. Og jeg føler mig tryg ved at køre det, jeg skal køre, så jeg glæder mig rigtig meget. Altså, jeg havde hellere kørt det i pudder, men jeg er ikke bange for forholdene. Jeg tænker, at jeg skal ud og skøjte. Der er rigtig meget is på den. Men den er teknisk en af de teknisk sværeste, tror jeg nok. Anja Boldbjerg ser jeg som min allerstørste konkurrent. Men jeg ser også op til hende. Hun er sgu en dygtig skiløber. Så er der jo Mathilde Byskov. Hun er også en rigtig dygtig skiløber. Line Cramon, teknisk dygtig, hvilket er en fordel med de her isflader, vi skal køre. DM står de på 14. Men det skal de jo. Så falder de ikke af. Hvis skien falder af, så er det 0 point. Så jeg skruer dem op. Det er den største jydefest syd for grænsen.